Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag sidder jeg inde på mit lækre, dejlige nye soveværelse her i min lejlighed. Hvis I i hvert fald ikke har set min seneste vlog eller følger med på min Instagram, så ved I måske ikke, at jeg har rykket soveværelse. Men det er fordi, jeg skal have en dobbeltstue, hvilket bliver sygt nice, og jeg glæder mig til, at mine møbler kommer. De er i hvert fald på vej. Inden den her video lige starter for real, så skal det lige siges, at den er i samarbejde med Thais. Og som I måske ved på titlen, så handler den her video altså om, at jeg skal sælge ud af mit tøj. Og jeg viser jer ligesom processen, måske giver jeg lidt motivation, hvis I også har et klædeskab, der skal ryddes op i. Og bare generelt giver jeg nogle tips og tricks, fordi at jeg har gennem mange år nu solgt ud af mit tøj. Senere hen, der solgte jeg bare ud af mit tøj på en sellout-profil, jeg havde på min Instagram, men jeg synes ikke, at det var så overskueligt. Og så har jeg senere hen foretrukket ligesom at få det solgt på loppemarkedet, fordi at, ja. Men jeg har altså fået øjnene op for den her splinter nye seje app, der hedder Thais. Og måske kender I den godt, hvis I følger andre influencer og YouTuber og Instagrammer, der også har en profil derinde. Jeg har i hvert fald kendt til Thais en del stykke tid nu, men det er først nu, jeg ligesom lige har fået taget mig sammen og skal til at sælge mit tøj derinde. Thais, det er nemlig en app, der er bygget mega smart op. Det ligner lidt en Instagram, og så kan du ligesom oprette din egen profil, og så kan du altså sælge og købe genbrugstøj. Og jeg ved, der er så mange, der er begyndt at bruge Thais. Jeg har i hvert fald set en masse kendisser og YouTubere og også bare generelt privatpersoner, der sælger sit tøj igennem Thais. Så det er mega fedt og nice, at der ligesom er en app, der virkelig sådan er brugt igennem. Udover det, så kommer det også snart til at være en giveaway inde på min Instagram-profil. Så hvis I ikke allerede følger min Instagram-profil, så må I rigtig gerne gå ind og følge den. Det er Louise Madsen. Igen, old YouTube vibes. Jeg savner det bare sygt meget. Giveawayen, det kommer til at gå ud på, at jeg udlodder 3 af jer, som kan vinde et gavekort på 1000 kroner inde på Thais. Det vil altså sige, at I kan få et gavekort, hvor I så bare kan købe lækker nice genbrugstøj for 1000 kroner. Og hvem ved det? Det tror jeg, vi alle sammen godt gad. So yes. Jeg vil rigtig gerne give jer en lille rundtur ind på Thais til jer, som ikke kender Thais. Den er mega nem at navigere rundt på, og lige nu her, der kan I se udforsk, hvor at, der er de her forskellige drops. Og når den her video den er ude, så er mit officielle Thais drop også droppet. I kan i hvert fald allerede nu gå ind på Thais og se alt det tøj, som jeg sælger, men det kommer jeg lidt ind på senere. Appen er i hvert fald mega smart, man kan vælge igennem kategorier. Udover det, så kan du gå ned og se, der er en masse, der sælger ud af deres tøj, og det her det er nogle forskellige profiler. Jeg genkender allerede Anna Brian og Johanne Kohlmetz og Gekko og Caroline Dahl og Julie Sofia. Altså, der er virkelig mange. Jo, men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video, og så vil jeg give en masse tips og tricks til, hvordan man starter sin egen sellout og gør den flot og ja. Jeg lavede faktisk også engang sådan en her video i 2017, hvor at, jeg ligesom ryddede ud af mit tøj og viste jer alt muligt, hvordan man skulle gøre det og sådan noget der. Så jeg får ret meget flashbacks af den her video, men det her det er bare lidt smartere end at gøre det på Instagram. Det er ligesom nærmest en Instagram lavet til det, så det er sygt nice. Men jeg viser lige lidt mere omkring profilen senere. Nu synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med at give nogle tips og tricks, og så kan I se mit proces i dag. Så lad os komme i gang. Okay guys, så inden jeg flyttede herind, der havde jeg allerede samlet nogle flyttekasser med tøj, som jeg gerne ville sælge. Og jeg har bare aldrig rigtig fået gjort noget ved det, fordi at det var meningen, at jeg skulle på loppemarkedet, men grundet covid-19, så blev det aflyst og sådan noget. Så det var bare mega smart, at jeg nu kan sælge det over Thais. I hvert fald, de står inde i min tv-stue, som overhovedet ikke er blevet lavet endnu, så når jeg åbner dørene, må jeg ikke få et chok. Det er bare fordi, ja. Så, jeg har ikke lavet det her rum endnu. Men det er i hvert fald de her flyttekasser. Tøj. Så ja, jeg har 3 flyttekasser her med tøj, som jeg skal sælge. Så det vil jeg egentlig bare lægge ud på gulvet og sortere alt efter kjoler, bluser, sko, tasker. Yes. Så det vil jeg gøre nu. Yes, det var ret meget tøj allerede der. Men jeg synes i hvert fald også lige, at vi skal hoppe ind i mit walk-in-closet, og så kan I se, hvordan det går her. Voila, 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 voila.
Og nu er jeg altså hoppet ind i mit walk-in-closet, og jeg har sindssygt meget tøj, som I kan se. Det er helt sindssygt, og det er, ja. Og det er jo slet ikke det hele, som jeg bruger, hvilket jeg synes er mega ærgerligt. Så mit tip til jer, som jeg også lige har nævnt, det er, at I tager de her ting efter segmenter. For mig så kunne det være at tage den her først og sortere i det, og efterfølgende en hylde og sortere i den hylde, fordi at det gør det hele meget mere overskueligt. Ja, det er lidt det, jeg tænker. Altså, jeg har så meget, og det bliver så rart at få solgt ud af det, for det er slet ikke det hele, jeg bruger. Og så kunne I måske, nogle af jer, få nytte af det i jeres garderobe, hvis I tænker, ej, den der kan jeg faktisk virkelig godt lide. Jeg vil egentlig bare begynde, og jeg tænker, at jeg starter her med mit tøjstativ. Så ja. Det hele, det kan godt virke ret uoverskueligt. Jeg er i hvert fald en type, der selv har virkelig meget tøj, men det er også fordi, at man har meget samarbejde, og der ryger bare meget tøj ind, og på den måde, så skal der også bare ryge meget tøj ud, sådan så jeg hele tiden har sådan en passende mængde tøj, og tøj, som jeg gider gå med. Og det er jo altid godt, hvis jeg ikke får brugt tøjet, at nogen af jer kan få gavn af det. Så ja, mit første tip, det er i hvert fald, at nu, hvor det hele ser meget uoverskueligt ud, og du står og kigger ind i dit tøjskab, eller din kommode, eller dit walk-in, som jeg har, og bare tænker, hvordan skal jeg starte det her, så er det virkelig nemt at tage et segment ad gangen. Og med det, så mener jeg en hylde, en skuffe, en bøjlestang. Det er det. Og I kan lige se, hvordan det gik her. Nå, så der var ikke så meget på mit tøjstativ, som jeg lige tænkte, at jeg godt ville sælge. Men jeg ved, at der gemmer sig rigtig meget her på alle mine hylder. Så jeg vil egentlig bare tage en hylde af gangen, smide den ned på jorden, som jeg kommer til at se lige her om lidt. Så skal der ellers bare ryddes ud i alt mit tøj. Okay, så har jeg bunken her med bukser, som jeg ikke bruger, ikke kan passe optimalt og generelt, ja, gerne vil sælge. Så det her, det er hvad der er tilbage på min buksehylde. Så det skal jeg egentlig bare have lagt på plads, så det ligger pænt og flot. Og så skal det her egentlig bare ud til det andet, som jeg har sorteret. Og hiv fat i nogle af dine kammerater. Så har jeg fået ryddet ud i mit skab. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan se forskel, men det kan jeg i hvert fald. Der er kommet meget mere plads. Og jeg fik ryddet ud af de ting, som jeg egentlig generelt ikke bruger. Men det var i hvert fald mega rart. Jeg har lige en masse ting liggende her, som jeg skal have op på nogle bøjler. Det vil sige, at jeg skal lige ud og købe nogle flere bøjler. Jeg har bare ikke flere. Så ja, jeg fik også et meget bedre overblik over min garderobe og hvilke items, jeg ligesom havde. Der er nogle gange, hvor man glemmer helt. Ej, den her har jeg også. Forestiller mig så bare sådan en outfit til sommer, og det bliver mega fedt. Og jeg glæder mig i hvert fald meget til sommer. Og jeg er heller ikke så god til at lægge ting sammen, men jeg har gjort mit bedste. Altså min veninde Laura, hun kan bare lægge det sammen, sådan, så det ligger sådan der helt lige. Sådan snorlige, hvor mit det sådan... Ja. Men min garderobe er i hvert fald fikset nu. Og en god idé, det er at sætte en god podcast på. Jeg hører blandt andet Mørkeland, men jeg ved ikke, nogle dage, så synes jeg, det er lidt creepy. Og i dag, der har det været sådan virkelig mørkt og skyet og... Sneet lidt, hvilket er sygt underligt, når vi sådan vitterligt er midt i april. Jeg turer ikke helt det i dag. Nå, så hørte jeg i hvert fald bare, hvad hedder det? Sara og Monopolet. Der er lige nogle fugle, der er på slås derude. Det er da også lækkert. Hold da op. Shut up. Hvor kom jeg fra? Ja, så nu har jeg sindssygt meget tøj inde på mit gulv. Velkommen til min tøjbutik. Ej, det er jo lidt sådan, at når man begynder at sælge sit tøj, især hvis man har rigtig meget tøj, så tager det bare sådan ekstremt lang tid. Så man skal i hvert fald sætte en god dag af, hvor man ikke har andre planer, hvis man gerne vil nogenlunde have det sådan i gang. Når man så er i gang og har fundet rutinen, så går det meget hurtigt. Men det er jo bare det her med, at man skal stryge det og vaske det, og det er en lang proces. Men det betaler sig også i sidste ende, og man tjener også nogle penge på det. Så det er lidt ligesom at arbejde i sin egen tøjbutik. I hvert fald, hele den her bunke, det var alt det tøj inden for mit walk-in-klasse. Så det skal jeg bare også have ud i de her bunker nu, i de her kategorier, så jeg har lidt mere styr og orden på alle tingene. Og så tror jeg, at jeg lige tæller, hvor mange items jeg har i alt. Okay, så jeg har lige talt alle mine items, og jeg har omkring 100 items, hvilket er ret sygt. Og det kommer til at tage så lang tid.
Så jeg tænker i hvert fald også, at jeg kommer til at gøre det sådan, at jeg lægger noget op i løbet af dagene. Alt kommer ikke op på samme tid, men her til mit drop, der vil jeg lægge sådan mine yndlingsting op. Så ja, det er også dem, jeg skal tage billeder af i dag og lægge op. Og jeg glæder mig faktisk meget til at se sådan der, når jeg har lagt det op og alt det der. Men i hvert fald, så jeg vil lige sortere sådan mine yndlingsting ud. Jeg tror, at jeg vil lave 20 items i dag. Det synes jeg lyder som en aftale. Og mit næste tip, det er egentlig bare at dele det op i segmenter igen. Altså dele det op i bluser, kjoler, jeans, bukser, tasker. Sådan så det ikke bare ligger i en stor bunke, men at du ligesom har et overblik over sådan, okay, hvor meget har jeg af hver ting. Så er det selvfølgelig også vigtigt, at du ikke sælger noget, der er ude af stand til at blive solgt, eller at det er mega unfair, så det er ret god stil lige at kigge efter, om der nu skulle være nogle pletter, eller du lige skulle vaske tøjet, hvis det lugtede lidt af sved eller sådan noget. Et ekstremt godt tip, det er også at stryge noget af det tøj, som du vælger at lægge til salg. Det ser meget mere indbydende ud, når det er blevet strøget, og ikke som sådan en sammenkrøllet trøje. Så jeg lige hoppet i det første, som jeg lige har strøget. Det er sådan en bluse, som jeg faktisk ikke rigtig fik nogensinde har fået brugt, men den er virkelig flot. Jeg tænker bare, at jeg vil tage nogle outfit-billeder herinde i, så det vil jeg lige gøre nu. Næste step, det er at tage billeder. Og ja, det er her, man bliver træt, fordi at, altså efter man har taget 10 billeder, så er man sådan, wow. Fordi jeg ved ikke hvorfor, det er bare, det ser ikke så slemt ud, men man bliver altså lidt tired. Så det er egentlig bare at tage en masse fede billeder, og min tip hertil, det er i hvert fald at tage det i rolige omgivelser, sådan så at det altså er dit tøj, der er i fokus, og ikke en totalt rodet baggrund, der er i fokus. Og nogle gange er det selvfølgelig lidt svært at finde et spot i sit hus eller lejlighed, hvor at det er. Men ellers så er det også en rigtig god idé, hvis du kan få din veninde til at tage billedet af dit tøj op ad en hvid væg, at det virkelig bare sådan fremstilles lidt mere sådan professionelt. Jeg havde ikke lige nogen veninde til at hjælpe mig i dag, og jeg gad ikke lige stå og sætte mit kamera op til lir. Og i dag har det været ret mørkt, hvilket var lidt nederen, men jeg synes alligevel, det blev lidt lyst, da jeg skulle tage mine billeder, så jeg tog dem altså bare ind i et spejl, og så sørgede jeg for, at der ligesom var hvid baggrund, og at det var tøjet, jeg havde på, jeg skulle sælge, som ligesom var i fokus. Og nu kommer det step, hvor at man skal uploade det til Tice. Og som I kan se her på skærmen, så er det her altså min Tice-profil. Jeg hedder bare Louise Madsen derinde, som jeg også gør på min Instagram. Og jeg vil lige fortælle lidt om, hvad jeg har gjort. Mit profilbillede, det er egentlig bare et billede af mig i noget lækkert tøj. Jeg synes bare, det var ret sådan indbydende. Hej, jeg sælger mit tøj. Billede. Nå, i min bio, der har jeg skrevet velkommen. Jeg har skrevet, hvor høj jeg er. Jeg er 1,69. En halv, tror jeg faktisk. Og så har jeg bare skrevet sådan, hvad jeg normalt bruger, og i overdelene bruger jeg normalt en small, og i underdelene bruger jeg normalt en medium, og det er, hvis jeg bare skal passe den sådan helt. Dog skal lige sige, at jeg sælger alt fra small til large på mit profil, da jeg har rigtig mange ting, også i large og sådan noget, fordi fittet er nicer i en større størrelse. Så alle kan faktisk være ret meget med på min profil. Jeg er ikke sådan en, der kun sælger ekstra small. Så har jeg skrevet, at jeg sender igennem Dave, og at køber betaler fragt, så er der ikke nogen misforståelser omkring det. Nå, men her så kan I se, at jeg har lagt nogle ting op. Når den her video er ude, så har jeg 100% lagt meget mere op. Men indtil videre har jeg lige de her 10 ting oppe. Nu vil jeg bare vise jer, hvordan jeg gør, hvis jeg skal lægge en ting op. Og det er mega smart. Jeg trykker på det her plus her fornede. Jeg skal lægge billeder op af min Ganni-skjorte, som jeg ikke har fået brugt i over et år. Så jeg vil rigtig gerne sælge den, fordi der er måske en anden, der kan få mere gavn af den. Og det, som jeg gør, det er, at jeg tager det billede, der ser sådan mest indbydende ud, som ligesom skal være min forside. Og det er det her billede. Kan man skrive titel, og så tænker jeg, at jeg skriver denim skjorte, og så hernede i detalje, der skriver jeg fra Ganni, størrelse 36. Pris. Det, der er smart, det er, at man nu kan lægge et filter på, hvis det er det, man har lyst til. Det gør jeg ikke lige. Og ellers så trykker jeg egentlig bare på den her herude helt til højre, der hedder skrifttype. Fordi så kan man egentlig vælge sådan, hvilket design, man gerne vil have. Og på alle mine andre har jeg den her design, så det er bare den, jeg går med. Man kan lige justere lidt mere, hvis det er det, man vil. Men altså også tilføje nogle flere billeder, og det vil jeg lige gøre. Jeg tror, jeg tilføjer et billede af den sådan her fra siden. Og det her, og at der står Ganni i nakken. Brand værdi. Så skriver jeg allerførst denim skjorte
Hernede så skriver jeg, hvorfor jeg sælger den, fordi at det er faktisk meget god idé lige at skrive sådan, hvorfor man sælger den sådan, så folk ikke tror, man sælger den, fordi der er sådan et eller andet kæmpe hul i ryggen. Fordi det kan jo også godt bare være, fordi man ikke bruger den, eller fordi at den ikke passer en selv optimalt. Men jeg skriver, at jeg sælger den, fordi jeg ikke får den brugt nok. Og ellers så skriver jeg, hvor meget jeg har brugt den, fordi at det er en meget god idé ligesom at oplyse, hvor brugt den er, om den er sådan står til ny, eller om den er sådan ret brugt, men stadig i god stand og sådan. Så jeg skriver, at den er brugt lidt, fordi jeg faktisk overhovedet ikke brugt den særlig meget. Jeg brugte den lige sådan i en periode 2019, start 2019, altså for over 2 år siden, jeg bare ikke rigtig brugt den siden. Den er brugt lidt, men stadig i super god stand. Og så skriver jeg også bare lige kont. Og det er et eller andet ud af 10, sådan hvor god er den. 10 ud af 10, det er sådan helt ny, ikke? Og jeg vil ærligt sige, at den er en 9 ud af 10, fordi at den fejler intet. Der er intet, der er gået sådan i stykker på den. Heller ikke en misfarvning eller syning, der er gået op eller noget som helst. Men fordi jeg har brugt den, så siger det ikke 10 ud af 10, fordi 10 ud af 10, det føler jeg sådan, okay, det er når du lige har fået den ud af butikken-agtigt, ikke? Så kan man så vælge levering, og her vælger jeg, at den også kan afhentes. Det har jeg gjort sådan med alt mit tøj. Så giver jeg også mod mig. Så sætter jeg også, at den godt kan sendes, og der sætter jeg den bare på en ekstra small pakke, fordi at den vejer ikke over 1 kilo. Så kan man vælge kategori, og det tror jeg bare sådan, så det er nemmere for folk, hvis nu de leder efter en skjorte i størrelse, så kan det være, at den kommer op. Så jeg trykker, at det er mode, og så siger jeg, at det er for kvinder, og at det er tøj, og at det er sådan en, det er vel en skjorte-ish, og den er en small. Og så kan man vælge brand, og her der skriver jeg så Ganni. Og vælger Ganni. Det kan også godt være, at der er nogen, der søger bare generelt på Ganni, og så kommer den op. Farve. Den er mørkeblå. Yes. Og så kan man egentlig bare offentliggøre den. Man kan også promovere den, hvis det er det, man har lyst til. Men så kan man egentlig bare se den herinde. Mega smart. Så har jeg ligesom lagt den op. Ja, man kan i hvert fald en masse ting på Tice-appen, og hvis du sidder derude og ikke har Tice endnu, men godt kunne tænke jer det, fordi at I bare gerne vil sælge jeres eget tøj, eller købe andres tøj, f.eks. mit, så har jeg altså lagt et download-link nede i kommentaren, som I kan gå ned og tjekke ud. Så ja, det var egentlig bare en lille hyggevideo. Jeg håber, at I fik lidt motivation til måske selv at starte jeres egen sellout. Og så håber jeg selvfølgelig, at I er interesseret i at gå ind og tjekke min Tice-profil ud. Jeg kommer i hvert fald til at uploade en masse tøj. Jeg har over 100 stykker tøj, som jeg skal sælge. Så vil der selvfølgelig også bare komme løbende ting. Men jeg tænker i hvert fald, at der her i den her periode kommer i hvert fald et par stykker op om dagen. Så I kan egentlig bare gå ind og følge mig, og så kan I også like min opslag, og hvis I har lyst til at købe en ting, så kan I ligesom også bare byde og købe, og ja. Jeg håber, at I kunne lide den her video. Det var i hvert fald virkelig hyggeligt lige at få filmet, og det var dejligt at komme i gang med min sellout. Jeg kan i hvert fald virkelig, virkelig godt anbefale Tice, og det er altså ikke bare fordi, at den her video den er i samarbejde med Tice. Jeg havde brugt Tice ligegyldigt, om jeg havde et samarbejde med dem eller ej, fordi at jeg fik øjnene op for det, og jeg synes simpelthen bare, det er super smart, og jeg ved, at jeg kommer til at bruge den her app sygt meget. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!